1, 2, 3. Hej og pingo, dit spiller bingo. Spiser noget skinke og danser noget limbo. Frederik og Mari, boller i Kari, drikker Campari og har sin noget sherry. Det lukker fra Henrik Solgaard. Det lukker fra Henrik Solgaard. Det lukker fra Henrik Solgaard. Ding ding. Kamera kører. Bliv ved med at filme. Han er aggressiv i dag, hva'? Det er pressen. Pressen skal have alle de gode billeder. Kom her resten. Det der, det skal vi have med under fraklippen, altså. Kom nu. Den bruger du ikke. Fuck nu af. Jeg har mere cola. Så tag det ind. Den bruger jeg ikke. Kom nu. Emil, fuck jeg mere. Fyld mere. Jamen, så lad være med at filme. Den hørte sig godt. Men jeg synes nok, at det er en vits, der er brugt før. Frederik og mig, de boller i Kari. Ja. Den er ikke helt ny. Den er brugt før, ja. Det er frækt. Ja, den er da okay. Ja, den var god. Ja.